Der er krise i Danmark. Krisen har også ramt Frederiksberg. Derfor er det vigtigt, at Frederiksberg er med til at imødegå krisen. Per 1. august så har Frederiksberg Kommune overtaget ansvaret for aktivering af de ledige. Det er vigtigt, at den indsats, der foregår i jobcentrene, foregår så professionelt som muligt. Derfor vil Socialdemokraterne samarbejde med de faglige A-kasser om at give de bedst mulige tilbud til de ledige, så vi hurtigst muligt kan få folk i arbejde. Det er de faglige A-kasser, der på tværs af kommunegrænser ved mest om, hvor man lige præcis kan få folk med en bestemt uddannelse i arbejde. Det er nu gang Metals A-kasse, der ved mest om, hvor metalarbejdspladserne ligger. Det er nu engang sådan, at 3F nok ved bedre end Frederiksberg Kommune, hvor man i hele hovedstadsregionen kan finde et arbejde til en 3F'er. Socialdemokraterne har i kommunalbestyrelsen stillet et forslag om det samarbejde, og det håber vi kan få gennemført. Samtidig skal Frederiksberg Kommune løfte sin del af opgaven med at stille det nødvendige antal praktikpladser til rådighed for unge. Hvis en ung menneske ikke kan få en praktikplads, kan det i værste fald betyde, at vedkommende må afbryde sin uddannelse. Det er urimeligt over for den enkelte unge, og det bliver et problem på længere sigt ud i fremtiden, når vi står og mangler de uddannede mennesker. Derfor så skal Frederiksberg Kommune for det første oprette de nødvendige antal elever selv, altså f.eks. kontorelever, tage voksenelever på sosu-området, og ikke mindst skal de stille krav om, at når vi sender større opgaver i udbud, at de virksomheder, der modtager opgaven, også har praktikpladser, hvis det er relevant.